Hello! Det er på lørdag, det sker. Der har jeg, kan man kalde det premiere, når man kommer tilbage til et sted, man har været. Det er et godt spørgsmål. I hvert fald, det er på lørdag. Specific Radio. Der er jeg på klokken. Bas! Ved jeg faktisk ikke. Så nyt er det. Så kom ind, join mig ind på chatten, kom på webchat. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få telefonen op. Hvis jeg ikke kan det, så er det bare ærgerligt. Så kører vi uden telefon. Hvordan jeg skal overleve det, aner det ikke, men det finder vi ud af. Det er lørdag. Hvad dato? Bas? Ej, vel, den tager vi lige op. Take op! Hello! Det er på lørdag den 29. Specific Radio. Der sender jeg fra 20 til 24. Jeg skal prøve at se, om jeg kan holde så lang tid. I hvert fald kom ind og sig hej til mig inde på sr.dk. Og der er webcam. Ja! Yeah. Og det skal være sådan noget pænt tøj og sådan noget. Det er lørdag. Det er ikke frækt. Det er lørdag. Det er Specific Radio. Det er Stegel.